Ja, velkommen til denne video. I dag vil jeg lave, hvor man kan se, man kan bruge bagepulver og noget silke. Og hvis man starter med silke og tre store skeer, skal man bruge og sådan noget frugt, som man gerne vil have. Bum, kan se. Og et glas. Og tre. Og så vil jeg så putte tre af dem i.